Der er angiveligt ikke mange bilejere, som ved ret meget om, hvad der gemmer sig under deres bil. Men det bliver du klogere på her i podcast nummer 5, hvor Kim fortæller om nogle af de vigtige ting, som kontrolleres på undervognen. Jamen det, der sker nu, det er, at vi hæver bilen helt op, og for at gå ind under og begynder at gå og kigge på bremserør og hjulophæng og rust. Og rust er ikke særlig udbredt mere, det er ikke så meget. Det er nyere biler som den her, der er det ofte skader på undervognen, hvis man har været ude og hænge i nogle ting eller noget. Der er jo mange eldele, der hænger ude ved hjulenet af med ABS-føler og sådan nogle ting, som der godt kan komme i klemme ved en gren eller noget, hvis man har været en tur i skoven. Men det er vel også noget, som folk ikke sådan lige opdager i daglig brug? Ja, det er det, og der hvor vi bruger flest kræfter her hos os, det er på undervognen, fordi det er, hvor de fleste mennesker ikke har mulighed for at kigge. Her hvor bilen nu er blevet hævet op, er det let at inspicere undervognen. Men før kontrollen går i gang, giver Kim dig her nogle gode råd til at forebygge rustangreb. Mange er begyndt at undervognsbehandle deres biler, også fra de er rimelig nye, og det er en rigtig god idé at gøre, fra den er rimelig ny. Man kan ikke fjerne rust ved undervognsbehandling, men man kan forebygge, det kommer ved at gøre det før den ruster. Og det er faktisk det vigtigste at gøre. Man skal nok se det lidt ligesom forsikringen. I et øjeblik, du køber dig en forholdsvis ny eller nyere bil, og få en undervognsbehandler, for så har du muligheden for senere hen at sige, at jeg kører videre i den og spare udgiften på en ny, eller jeg vil sælge den, og så har man trods alt haft den tryghed i tiden. Efter disse gode råd om undervognsbehandling, sætter Kim nu fokus på den bagerste del af undervognen. Og det vi sådan kigger efter nu, har jeg her ved bagenden her, og i venstre side af bunden, og der kan man se benzinrør og bremserør og sådan noget, det kører hen under bunden i nogle beslag, og det ser fint ud, det har ikke været i klemme nogen steder. Den er så ny den her, der er overhovedet ingen rust, og det vil der ikke være på en bil, der er under 8 år gammel. Det er meget sjældent, at det sker. Så kigger vi ved baghjulsophænget. Det er sådan, at mange biler der, de har et kompliceret hjulophæng for at give gode køreegenskaber og komfort. Og så kigger vi typisk bøsninger, som er en stor sliddel af på biler. Og det er fint. På den her, der er ikke noget som helst. Fjeder kan knække. Det er lidt forskelligt fra type og model og mærke. Det er ikke generelt et bilmærke eller noget. Det er lidt rundt omkring. At det er fint her. Den her har skivebremse bag, og som vi snakker om med bremseservice, de her bremser, de ser ok ud endnu. Men man kan tydeligt se, at der er en meget sort legering på overfladen. Og der kan man simpelthen se, at de er på vej til at trænge til servicet. Den her bremse kan man godt risikere, at inden vinteren er om, så begynder det måske at hænge. Håndbremsen skal sætte sig fast, og det er fordi, at det er vigtigt at smutte op på bagbremsen med skive. Så det her det er et typisk eksempel på en, der gerne snart vil serviceres. Biler, der holder carport, kan godt have den side, der holder væk fra vinden mest rustet. Det er nemlig ikke den, der står ude, der ruster mest. Den bliver nemlig ventileret. Men den her er jævn over det hele, så den holder sikkert helt ude eller også inde. Så kigger vi også udstødningsophæng, og vi kigger mange forskellige små ting, men det vigtigste er hjulophængene. Det er det første, vi går på, og det er det vigtigste for manden, at han er sikker på, at det fungerer.